Okay. Ja. Ja. Okay, prøv lige vente lidt. Kvaliteten skal lige uploade. Gør på Minecraft-mappen. Gør på logs. Ja, prøv lige gør på logs. X-ray, men det er brugt for næsten over en måned siden. Der var et mellemrum der. Er det en log jeg selv? Er det... Prøv at åbne dit Minecraft. Gå tilbage, ja. Jeg kan jo sagtens have gjort det. Men jeg kan huske, at til at starte på, vi kunne vende om igen mod Brown. Ja, det er så armor og Ja, damage. det er lovligt, det er lovligt. Jeg også, det gik ind efter Jinx, og så vender han bare om at gå tilbage mod Brown. Brown er næsten fuld. Er du done? Er du done? Ja. FPP pack, hvad fuck er det? Jeg vil tage Det er en før. Jeg tager ham delet før. Hvilket ikon? Nå, det her. Vil jeg ordentligt at gå her ind og være? Men du slår op sammen med en blind og super. Nej, super client. Jeg kunne se sådan røg irriterende. Hvad fanden er det? Hvad er det der? Coastline. Ja, hvad er det der ghost? Nå, er det ikke til case-klikker? Det der coastline, ikke også? Det er... Ja, det er ikke til case-klikker. Nej. Altså? Coastline, det er... Curse Client, det er til WoW for eksempel. Ja, WoW. Ja, add-ons til WoW. Det er til Blizzards games og sådan noget. Alle mulige games. Prøv at åbne dit Minecraft. Nå ja, og det der, det er BlueStacks. Ja, det ved jeg godt. Prøv at åbne dit Minecraft. Jeg ved det er måske lidt på regler, men... You need it. Jeg har slet ikke... Så Minecraft tag client. Jeg bare... Jeg tror, det er sandt, det her. Nå ja, det er en Digita. En Digita. Det er en scooter. Det ved jeg godt. Det er en scooter. Det er en scooter. Vil I se billedet? Ja. Jeg skal ikke tage en anden. Agent. Client. Nej, prøv lige at gå på Minecraft. Og så last versions. Tryk, ja, det var ja. Jamen, jeg kan nemt se det. Okay, prøv at trykke edit profile. Og så der. Og så bare lige... Der er ikke svag. Ja, det ved jeg godt, men den har du ikke været inde på de sidste over 10 dage. 20 dage. Ja, 7 dage, okay.
Nej, der har været nogle nøglebud. Ej, har du billeder af dig, eller? Ej, nej. Så gen den. Nå ja, det der er der ikke også, det er autoklikker, så bruger jeg klikker. Ja, okay, det Yes, ved jeg godt. please. Jeg ved godt, det kan du heller ikke bruge til Minecraft. Var det det?